Den 30. august 1978 var en ganske særlig dag. Det var dagen, hvor en ny dansk regering kom til syne. En regering bestående af Socialdemokratiet og Venstre, med Anker Jørgensen som statsminister, og hende Kristoffersen fra Venstre som udenrigsminister. Det var ikke hver dag, at Venstre og Socialdemokratiet gik i regering sammen. Faktisk var det tidligere kun sket i forbindelse med krig og besættelse, men nu havde de altså efter langvarige forhandlinger på Marienborg i august 1978 besluttet, at nu skulle det være. Der måtte være noget særligt på spil. Det var der også. Ved det såkaldte jordstridsvalg i december 1973 blev det danske politiske system afgørende forandret. Før valget var der fem partier repræsenteret i Folketinget. Efter valget var der ti. Samtidig søgte partierne eller vælgerne mod fløjene. Indkom kommunisterne nogle år senere fuldt af venstresocialisterne, men den egentlige revolution lå faktisk på højre fløj, hvor det nydannede Fremskridsparti under ledelse af nulskatteadvokaten Måns Klistrup torknede ind med 28 mandater og blev Folketingets næststørste parti. Fremskridspartiet, i øvrigt i lighed med et andet nyt parti, Centrumsdemokraterne under ledelse af Hart Jacobsen, en udbryder for Socialdemokratiet, var i meget høj grad enkelmandspartier ejet af deres grundlæggere. De har var også meget løst organiseret, havde et løst partiprogram, men Fremskrittspartiet tordnede især imod skattepløndring, skrankepæver og papirnusser, som det hed i Glistrups terminologi. Samtidig var deres forsvarsprogram i den tidlige fase nedbarberet til et ønske om opstilling af en telefonsvarer, der på russisk annonceret, vi overgiver os. Udviklingen gjorde det svært at lave politik på sædvanlig vis i Folketinget. Og det blev opfattet som et stort problem, fordi det faldt sammen med den såkaldte oliekrise. En krise, der stoppede den økonomiske guldalder, som havde præget dansk økonomi de sidste 15 år med høje vækstrater og stort set ingen arbejdsløshed. Nu gik økonomien i bakgear, arbejdsløshed vendte tilbage, og dansk økonomi blev fanget i noget, man kan kalde en ubenhørlig ubalance. Præget af prisinflation, stigende underskud på betalings Balancen, stigende underskud på statsbudgettet og en begyndende ophobning af en statsgæld. I perioden 1973-78 forsøgte først en smal venstre regering under Paul Hartling og senere en lidt bredere funderet mindretalsregering under Anker Jørgensen at tage hånd om udfordringerne gennem en lind strøm af politiske, økonomiske kriseforlig. Forligene blev alle sammen indgået hen over midten af dansk politik med inddragelse af en bred vifte af partier. Men man kan også sige, at den type indgreb heller ikke for alvor fik rettet op på problemerne, fordi når så mange partier deltager, er der altid krav om, at de enkelte partiers særprioriteringer skal honoreres. Det skabte også svage indgreb. Det er hovedbaggrunden for dannelsen SV-regeringen i 1978. Med 86 mandater bag sig, var der tale om en regering, der var meget tæt på at have et flertal på de 90 mandater i Folketinget. Der var altså på papir tale om en stærk regering. I virkeligheden blev den det ikke af to hovedgrunde. For det første vagte regeringsdannelsen stor modstand i Socialdemokratiet. Der var også kredse i Venstre, der ikke brød sig om i projektet. Men i Socialdemokratiet var modstanden så stor, at dele af fagbevægelsen og partiet reelt modarbejdede regeringen. Du er en skid anker, lød det fra forsiden af Ekstrabladet. Ordene var LO-formanden Thomas Nielsens, der altså ikke lagde skjul på, hvor lidt han brød sig om den nye regering. Anker Jørgensen havde trodset fagbevægelsen, men den stærke modstand, han mødte derefter, betød på den anden side også, at han blev bange for sin egen skygge, og derefter efterfølgende ikke rigtig turde trods LO. Det udfordres sig gengæld sammenholdet i SV-regeringen, fordi en række af de økonomiske håndgreb, som Venstre gerne ville bringe i spil, omkring indkomstpolitik og især en opgivelse af den automatiske dyrtidsregulering, det vil sige det forhold, at lønninger automatisk blev hævet, når priserne steg, ikke rigtigt kunne bringes i anvendelse. Det betød også, at regeringens økonomiske krisepolitik ikke rigtigt blev effektiv ikke rigtig kom til at forbedre den danske konkurrenceevne, og dermed heller ikke rigtig kom til at trække Danmark fri af de ubenhørlige ubalancer. For det andet var Venstre til tider også tung at danse med for statsministeren. Eksempelvis var der ikke konkret i mødekommenhed over for det socialdemokratiske ønske om at kunne udvikle økonomisk demokrati eller bare en overskudstillingsordning som en form for mødeydelse til fagbevægelsen for at acceptere en stram indkomstpolitik. Den personlige kemi mellem statsministeren og Henning Kristoffersen ser ud til at have været grundlæggende i orden, men generelt var der stor mistillid mellem partnerne. Det var især et problem, fordi regeringsgrundlaget, der lå til grund for regeringen, var formuleret i 20 løse punkter. Det opstod der vedvarende strid om, hvordan det skulle tolkes, og det kom vedvarende til og belaste regeringssamarbejde. De fleste af tidens politikere, inklusive regeringsmedlemmer, er enige om, at SV-regeringen blev en fiasko. Og rigtigt er det, at SV-regeringen hverken fik stabiliseret dansk politik, eller fik løst afgørende op for de økonomiske balanceproblemer. Helt resultatløst var regeringen imidlertid ikke. 146 love fik den igennem Folketinget, herunder også vigtige love, som indførelsen af efterløn, den femte ferieuge og realisering af det danske naturgasprojekt. Det vigtigste ved SV-regeringen er næsten i virkeligheden, at forsøget blev gjort. Der havde været talt så meget om det i årene forud, at det næsten måtte prøves. Men afprøvningen viste også, at det ikke var vejen frem. Nok var SV-regeringen en fiasko, men i den forstand skabte den en afklaring. Det var en nødvendig fiasko.